Det kan jeg godt forstå. Ja, jeg vil mig lige have Simones nye kæreste, Jacki, med her på videoen til Sannevillefamilien, ikke? Vi har fået et nyt medlem. Prøv at se hendes hår. Total elektrisk. Har I også hund derhjemme, Jacki? Ja, vi har tre stykker. Tre stykker? Hold da op. Hvad er det for nogen? Hvid cirka. Og så en joksetage. Okay. Og en almindelig tage. Nå, okay. Nå. Ja, jeg kan se det. En hvid chefer, det tror jeg, Stine har haft, ikke? Med Steff. En hvid chefer. Det jeg spurgte Jacki, om de havde hund. Han siger, de har tre hunde. To små og en stor.